gode gamle dage levede alle i harmonisk balance med naturen. Der var græsmarker, så langt øjet kunne se, hvor køer gik og græssede. For køer elsker græs. De spiser faktisk ikke andet. Dengang var der mælk, yoghurt og skyer til alle. Men vigtigst af alt, der var så meget lækker flødeis, du overhovedet kunne drømme dig til. Men tiderne har skiftet. Festivalgæster har svinet markerne til. Intet græs. Ingen køer. Ingen flødeis. Mor, jeg vil gerne have en is. Lille skat dog, det kan du ikke få. Der findes jo ikke flødeis længere. Der er kun et håb tilbage. Denne sommer. Hjemmeismad. Husk at holde græsset grønt, ellers får der ingen flødeis.